Så det med kraft. Ja. Ja, det skal jeg bare lige se på. Ja. Så. Og musik i baggrunden. Ja. Hvor lang tid har du gået? Jeg fik min diagnose den 7. marts og var helbredt den 5. juli, så det var lige knap 4 måneder, ikke? Kan det ikke passe? Jo. Var det hårdt, eller var det svært? Det var rigtig hårdt. Jeg var i kemoforløb, hvor jeg 12 gange fik kemo, og det er jo en gift, der er endnu hårdere end kræften er, men kroppen bedre kan håndtere det. Men jeg var meget svag og meget træt hele tiden. Ja, hvilken kræft havde du? Jeg havde lymfekræft, og det er noget, som hedder Hodgkins. En form for lymfekræft, det kan man også gå ind og google og finde noget mere om det. Men det er primært noget, der sidder i lymfesystemet. Ja, hvor meget behandling var der igennem? 12 gange kemo nåede jeg at få, og det var det. Og så har jeg fået foretaget en biopsi, men ingen operationer og ingen stråling. Hvad var det vigtigste at komme tilbage til efter du blev rask? For mig var det rigtig vigtigt, selvfølgelig at blive rask, det siger sig selv, ikke? Efter der var det at få lov til at spille håndbold. Det har været en del af mit liv. Nu er jeg 31, jeg har spillet siden jeg var 4 år gammel. Så det har været hele mit liv, jeg har spillet håndbold, så det vil jeg meget gerne være med til igen. Hvordan var det at vide, at du måske ikke kunne spille håndbold igen? Det var hårdt. Det var rigtig mentalt hårdt, og det har været en hård, sej kamp, hvor jeg har haft nogle svære nætter, det har været hårdt at tænke på. Men da jeg fandt ud af, at det gik den rigtige vej, jamen, så var jeg selvfølgelig ovenud lykkelig. Hvordan havde du det, da du fik at vide, at du havde rask? Jeg var egentlig meget ked af det, fordi at det er så farligt og modbydeligt et ord, kræft. Det er ikke nogen, der kan lide at høre, og der er jo ingen, der ønsker at dø, så det var hårdt at få at vide. Ja, den havde jeg så ikke. Hvad gjorde din klub, da du fik rask? Jamen, egentlig ikke så meget. Jeg var sygemeldt nede i Tyskland, og så gjorde mine holdkammerater fra Tyskland faktisk det. De holdt en kamp, en velgørenhedskamp, hvor nogle af pengene de skulle gå til mig. Men de endte som at blive så mange penge, det var 250.000 kroner, vi nåede at tjene ind. Så dem sendte vi til Kræftens Bekæmpelse i Tyskland. Hvordan var det at spille håndbold igen, efter du? Det var rigtig dejligt. Det havde jeg ventet på og virkelig kæmpet for i mange måneder og trænet rigtig hårdt, så det var virkelig skønt at få lov til at være med igen. Det var en forløsning. Hvordan var det at komme ind i en ny klub? Jeg er blevet taget rigtig godt imod af alle mine holdkammerater. Det er nogle virkelig flinke mennesker, og klubben, såvel som ledelse, som trænere og trænerteam, de fysiske trænere, fysioterapeuter har været virkelig gode til at støtte mig og bakke mig op. Så det har egentlig også været let nok, men jeg vil selvfølgelig gerne være bedre på banen, men det må man jo lige tage, som det kommer, fordi jeg lige har været syg. Ja, har sygdommen ændret noget ved den person, der er det? Ja, jeg synes, at jeg er blevet mere glad og mere rolig og tænker ikke så meget på, at jeg skal have de fedeste sko, eller det skal være lækre tøj. Bare nyde livet og hygge med det, man gør, fordi det lige pludselig livet det er kortere og mere skrøbeligt, end man tror, det er. Har du fået et andet syn på livet? Ja, det synes jeg har. Jeg synes, at jeg prøver på at være gladere, og så har jeg også blevet mere klar over, hvad jeg gerne vil. Altså, jeg har haft 30 gode år, og jeg vil godt have nogle gode år senere hen, hvor jeg kan få nogle børn med min kæreste, og det er hende, jeg gerne vil være sammen med, og tingene er blevet en lille smule klarere for mig. Har sygdommen ændret på det spil inde på håndboldbanen? Ja, jeg er blevet dårligere, fordi jeg ikke er helt klar endnu, men jeg tror ikke, at det har ændret meget på det håndboldmæssigt, nej. Hvordan var det at spille første gang? Det var rigtig stort. Det var en fantastisk modtagelse, og jeg har rigtig længe gerne vil betale noget af det tilbage, som Skjern har gjort for mig, fordi de har virkelig været gode med mig, og satset på, at jeg kunne komme tilbage til håndbold igen, så det har været rigtig godt. Ja, det var det. Var det det? Okay. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre med, når Anders han kommer, hvis det er det helt